Hej, og velkommen til denne del af How to Henrik på en topland med os. Henrik på topland var som forfatter optaget af Georg Brandes og blev fanget af ideen om at tage problemer op til debat. For neo-nordismer er det for eksempel brandesianismen og realismen. Det er fordi han var træt af romantikkens forsømmelse af deres eget samfund, som var i den periode. Han begyndte derfor at skildre virkeligheden, og man kan i hans værker få en idé om, hvordan det har været at leve i hans samtid. Han kritiserer blandt andet udnyttelsen af de, der ikke er stillet godt i samfundet. Han valgte også ikke at gøre brug af impressionismen i modsætning til nogle af den samme periodes forfattere, og kaldte den ligefrem en kunstens parvenu. I forhold til perioden, så skrev Henrik von Toppidan under det moderne gennembrud, som strak sig fra 1870 til omkring 1890. Det var en periode, der i praksis kendetegnes i stor grad ved industrialisering og det her med maskinerne, der pludselig kom til og erstattede flere af de jobs, som førhen blev lavet eller udført af mennesker. Og litteraturen under det moderne gennembrud, det var stærkt præget af, at forfatterne de begyndte at sætte ting under debat. Og det var specielt emner som kønsforskel og klassedeling og også kirken. Så alle de her ting begyndte man ligesom at sætte spørgsmålstegn ved. Ting, som man førhen ikke havde undret sig over, som egentlig bare var en selvfølge, at det var sådan, det var. Der begyndte man i det moderne gennembrud at kritisere dem og, ja, som sagt, sætte spørgsmålstegn ved dem. Og det var så, ja, i modsætning til romantikken, som var den litterære periode før det. I modsætning til romantikken, der prøvede man så at vise tingene, som de egentlig var, og man prøvede ikke at idealisere det og romantisere det, som man ellers gjorde i romantikken. Og Pontoppidan, han var en essentiel person i det moderne gennembrud. Han fokuserede specielt på social arv, og på hvordan at den var altafgørende for menneskers liv også. Ja, både social arv og også deres miljø, som de vokser op i eller befinder sig i. Og han kritiserede specielt politikerne for det her, men også folket, som bare stod til og kiggede på, uden egentlig, eller uden at gøre noget som helst oprør mod styret. Her ses så et citat af Henrik von Toppidan fra hans fortælling Nattevagt. Der kan man se, at han ligesom kritiserer tidens kunst, altså romantikkens kunst. Han spørger ligesom, hvor den er blevet af, hvor er kunstnerne blevet af, og hvorfor de sunket ned til den her ynkelighed. Og det er meget centralt i hans tekster og ligesom hans stilart, at han kritiserer både samfundet, men også litteraturen.